Du gør den. Hvad? Du vil ikke have den her bag her så. Jeg vil godt have den. Hun står der stadig. Ej, Kasper, hvor er du grim. Hvor er du grim. Jyt, prøv at gå ind i den. Du skal ind. Prøv at se, hvor fed du er, Helena. Nej, for den lov er ikke. Okay. Det er jo nu. Ej, må jeg få en af dem? Kan du godt lide? Ja, jeg elsker dem. Ret her. Der greb. Så gå, Helena. Gå over nu. Farvel. Og du får 2, hvis du skrider. Jeg får 3, hvis jeg skrider endnu Så mere. får du 3, Nej, hvis du fordi dør. så kan jeg ikke komme hjem. Steneren ansigt. Mustache. På hvad? Det er en gigantisk hånd. ADHD. Hvor er det klart. Nej, hvor er du tyk. Hvorfor har du beholdt dem? Ja. Lidt nice. Ja. Der var ikke mere ostekage. Nice. Smager det godt? Ej, vi har ikke smagt det. Det er sgu da ulækkert. Ostekage. Nå. Hold kæft, hvor er den irriterende, den her. Få dyrkfingeren. Prøv lige at dyrke den en gang. Få dyrk. Ej, eller prøv at se mit øje. Ej, prøv at fingre i øjet. Til X-Factor. Ej, hvor er du lækker. Not. Fingeren. Og jeg har dyrket i hånden. Ej, eller jeg har mega minifinger i forhold til min hånd. Du skal lave blink. Nej, skal helt ned. Hold kæft, hvor er du grim, Kasper. Sild. Du er grim at se på mig. Smør. Eller sandet. Og så ansigtet. Ej, hvor sejt. Ej, der er lige din hund. Hvad? Din mund. Ej, hvor er det mega dumt, hey. Hvad er det, dine tænder? Sild. Prøv at dyrke panden. Og jeg er Einstein. Prøv at tage den der. Nej, det er fuglen. Den er bare. Nej, nu.
Nej, jeg er på krøllerne lige. Ja. Også dig, Galver. Jeg har krøllet af hele sylten. Emo. Ej, hvor gør jeg igen. Stener. Okay. Hvor er I grimme. Du er grim. Wow. Skal jeg æde slikker, tykke? Jeg skulle da ikke kakke på den anden op. Nej, Kasper. Så ser man bare, hvor Anne lige helt til, og så kommer du bare og bytter det hele. Ja. Optager du stadig? Ja. Og en nedtur. Optager! Ja. Du er så klar. Du er det. Og så ligger lige. Lægger du det inde på facen? Hvad? Lægger du det inde på facen? Hvad? Hund. Åh, hvor er den sød! Ja, det forstår jeg ikke. Nå! Er du grim? Nej. Jeg er super sexy. Nej. Du kan ikke ses. Ej, det har du tjekket lige min næsebord. Ej, nej, kan du gøre det, Yngve? Hvor sej! Prøv at se dig i scene. Cool. Men... Arne, han er for cool. Nej. Hvad skete der? Nej, tegn. Nej. Hallo, hvordan fanden? Nej. Nej, okay. Sit. Jeg dør min face. Kan du ikke sige smør, Kasper? Smør. Du er ikke så god til det der, hva'? Snakker du om? At du ikke er så god. Fremstod det ikke rimelig tydeligt. Okay, men det er den her. Arne. Prøv lige at sidde helt stille. Fly. Nej. Død. I har X-Factor i øjnene. Du har ikke X-Factor i øjnene. Din mor er ikke svagt i øjnene.